Vi stiller nu om til nyhedsredaktionen, og derefter så fortsætter vi programmet denne søndag med den amerikanske film fra 1982, Blade Runner. God aften. Her til aften fortsætter Københavns brandvæsen efterslukningsarbejdet efter nattens storbrand i Christiansborg Slotskirke. Kirkens store kovertag er smeltet til en stor klump, som dækker over de ulmede gløder, siger vagtcentralmester Karl Havgård til Ritzaus Bureau. Derfor skal vi have skåret kovret ud i mindre klumper, før vi er helt færdige, forklarer vagtmesteren. Branden opstod, da to mænd i festhumør efter midnat fyrede nødblys af fra deres motorbåd i kanalen foran kirken. Nødraketterne landede så uheldigt, at de antændte tagpresenninger på kirken, som i øjeblikket er under renovering. Skaderne efter den voldsomme brand i Slotskirken skønnes at løbe op i 35-40 millioner kroner. ISS Industri- og Skadedivision gik i morges i gang med at bjerge de malerier, møbler og arkivmateriale, som havde overlevet branden. Det er anden gang i år, at Christiansborg hærges af brand. Første gang var den 2. februar, da store dele af den 400 år gamle nabobygning Proviantgården udbrændte. Det danske nej til EF-unionen er ikke et nej til EF. For 81% af de danske vælgere mener, at Danmark fortsat skal være medlem af EF. Det viser en ny Gallup-måling i Berlingske Tidende. Det danske nej i sidste uge var alene et nej til unionen, og målingen viser, at ingen har fortrudt deres kryds den 2. juni. Der er fortsat nærmest stødt løb mellem ja-siger og nej-siger. Tanken om et folketingsvalg efter nejet afvises af 61%, mens 28% er for. 26 danskere vil nu have Irak til at erstatte deres værdier, som den irakiske hær ødelagde under Golfkrigen. Det oplyser Udenrigsministeriet. Kravet er en del af de internationale erstatningskrav, som FN vil have irakere til at betale på grund af ødelæggelserne. Det kan blive en vanskelig opgave for Saddam Hussein afviser at betale kompensation for de skader, hans hær har påført andre under krigen. Blandt de 26 danskere, der søger om krigsskadeerstatning, er der flere, som blev holdt som gidsler i Bagdad i efteråret 1990. Efter weekendens parlamentsvalg har Tjekkoslovakiets præsident Václav Havel i dag bedt finansminister Václav Klaus om at danne ny regering. Klaus' konservative borgerlige demokratiske parti fik det største antal pladser i parlamentet. Og i den tjekkiske republik fik partiet næsten 34% af stemmerne. Havel har bedt Klaus om at danne en ny føderal koalitionsregering. 85% af vælgerne brugte deres stemmeret. Slovakkerne stemte socialistisk, mens tjekkerne stemte konservativt, og denne skarpe opdeling kan medføre, at landet deles i to selvstændige republikker. Og til sidst skal vi se på vejrkortet for i morgen mandag. Vi får en solrig anden pinsedag, lidt blæsende, og i de sydlige egne kan der komme tordenskyer, temperaturer fra 19 til 25 grader. Og med det til nyhedsredaktionen, tak for nu. TV3 fortsætter aften med filmen Blade Runner. Fortsat god aften.